DJ Иван Фрост. Hvad så YouTube? Så er vi tilbage igen. Som I kunne se i startvideoen, der ødelagde det lige hele mit, fordi der kom sådan nogle mærkelige takker. Det har vi fået styr på. Mark, hjælp mig. Yeah, man. No problem. Så nu er vi i gang igen. Men jeg har stadigvæk den der ring rundt om mig, men fuck det. Det er lige meget. Jeg tror, det er der, inden du kan lave den ting. Wow, hvor mange kills fik han lige? Eller var der overhovedet kills? Nej, det var ikke. Han har bare taget ham i lidt lort. Hvorfor er vi alle sammen midt? Føler mig så dum som en elefant uden sko. Mark, der er en batter! Nå, det har jeg ikke set. Men jeg stod bare spottet på en. Kender jeg sgu godt, du. De har hele tiden så lidt liv. Jeg sætter som en attack, så flyver det op i luften, og bliver bare skudt der. Det er der, du skal... Det gør vi, når du er inde i bus. Så gemmer dig inde i bussen, så kommer jeg og så gør jeg det. Så nu er jeg invisible. Om 3, 2, 1 nu! Så er du synlig. Jeg er synlig igen. Oh shit, man! Alle løb væk! Oh my god! Jeg går altså op og hjælper på top. Altså ikke nede i bunden, men noget. Jeg hjælper bare op på toppen. Tror jeg. Jeg går ned her. Ja, okay. Så går jeg top, fordi jeg skal helst have nogle kills. Jeg er kun i level 5, og hvad er du i level? 6. 6? Nå, okay, fint nok. Det er bare fordi, jeg vil gerne opgradere min R. Så jeg får speed, og så jeg slår dem og gør dem attack damage. Giver dem lidt attack damage. Mit hjerte, det står dobbeltslag. Så er Maki nede. Åh! Fuck, du skadede ham der shit meget. Ja, han skal få meget her. Når jeg får den her i level 2. Åh, Mark, du fik kill! Du fik assist igen! Han er fucking syg, mand. Jeg kom bare lige ind, og så fik jeg 2 kills. Hende der Miss Fortune der, hun kommer ned til nu. Hun lader dem lige væk fra mig. Hun er nede ved jer lige om lidt. Nå, hun er længe nede ved jer. Maki! Maki, du kan... Tænk der, ja. Kom, attack, nu. Oh my god, jeg vidste ikke engang selv, jeg var der. Det kender jeg godt, så lige pludselig står man der. Hvor døde jeg? Hvorfor? Jamen lige pludselig så kunne jeg bare se, at jeg var dernede. For jeg kunne se sådan en rød en, så tænkte jeg, det er sgu da ikke dig, det der. Så jeg se, det var mig. Jeg har slet ikke købt noget. Jeg købte attack speed. Tager du også jungle, sådan en lille jungle? Det var tæt på den der bane. Maki! Det er busted, du ikke helt, kunne man lige se. Ej, han er fucking syg, mand. Er din god? Ja, hun er faktisk udmærket. Hvem er egentlig den, der har fået flest kills? Jeg ved sgu ikke. Men nu får jeg i hvert fald et kill. De er ikke bustet, jeg er lige bag dem. Bitches, I'm back. Hallo, jeg var lige bag jer. Du får dobbelt kill. Nej. Jo, jeg gjorde. Ja. De stod og slog på de der minions der. Jeg gik lige bag ved dem, og så de kan bare gøre det, jeg gerne ville have. Jeg havde da også et halvt liv med Så de det. kan stå i den ene ende, men på tidspunkt kan stå i den ene ende banen og skyde over i den anden. Det er der faktisk, det tror jeg faktisk, der er en, der kan. Det er den bedste mand i gamet. Så er den dyreste. Ja, det er det. Ham kan du først få, når du er i level 30, og når du har unlocket alle mænd.
Vent lige på mig, jeg kommer med nu. Det var, hvis der kommer en, så skal du bare løbe tilbage, for så kommer jeg. Jeg har 4 kills og døde 2 gange. Og de her 2 gange, det var da min ting ikke virkede. Det var knap ikke virkede. Jeg døde 5 gange, og så har jeg 9 assist. Og 9 assist? og så har jeg dræbt en. Ja, jeg kan 2. Jeg hjælper med at tage. Shit, men jeg kom lige ind i, du skal hjælpe mig lige et halvt liv. Jeg ved ikke, om det var dig. Hvad? Det var mig, der kan spille. Nej, det er ikke noget. Shit, noget! Så fik jeg lige chancen. Vi tager med. Okay. Okay, så løber du bare. Løb væk! Jeg offrer mig for dig, Mark. For din nye mand. Sådan der. Og så kan du lige tage kill. Kom nu. Øj, fuck. No! De var også 3 vs 1. Kan du se det? Det var så tæt på det. Ja, men de var 3 vs 1. Åh, Der går en bil! pis. Jeg har pisset 3 gange. Var til at tilbage til den. Men kommer lige tilbage, jeg ved ikke, hvis vi skal lige pisse den. Jeg stopper bare videoen, og så kender man det sådan. Ellers skulle du også bare lade den køre, fordi så sidder jeg bare snakker lidt til YouTube. Den her mand her, den er fucking awesome YouTube, ja? Jeg ved godt, jeg kan lave YouTube, men det er ikke så rigtigt navn. Altså hvis I gik rundt og hed YouTube, hvad? Hvad hedder du? Jeg hedder YouTube. Hvad hedder du? Ja, one more kill! Sucker horse! Sucker bunch! Jeg filmer hans video. Hej YouTube, så er vi tilbage efter en lille pissepause. Så Jeg har lige fået et kill. en af vores stod og snakkede. Oh my god, jeg havde mega lidt liv. Jeg har et 5-4 spor. Fuck den der E der, den er god. Prøv at trykke R. Hvad gør det R? Nå okay, er det bare sådan der tag eller hvad? Jeg tror da, hvis jeg står inde i min flok, så kan jeg bare sætte sådan en pinde eller noget. Fuck, jeg glæder mig til at blive stor. Hvordan fuck kan du få 9 fucking assists? Jeg skal bare lige røre dem og så. Jamen. Er du okay, jeg kommer ind og hjælper på midt, hvis du er inde på midt? Der er det, er du ikke? Du er dernede, sgu da. Du kan tage nu. Oplagt. Fuck, man, du skader meget. Jeg fik det løbet den. Jeg kommer ned og hjælper. SRI. Små, de går 2 vs 1. Du har 25, vi har dræbt hinanden 25 gange. Dræb hinanden, det håber jeg ikke, at vi har dræbt hinanden 25 gange, fordi så er det godt nok... Shadows begin. Du skal... Ja, good.
Jeg slår lige det her, og så tænkte jeg gratis reklamekraft med det. Det var jo. Jeg kan jo lige så godt give Så ret. jeg er ude i gang med voksen. Er du det? Ja, jeg tror. Jeg synes, jeg er blevet større. Oh my god! Jeg så ikke, at der kom en. Jeg var bare i gang med at lave tekstrunde. Jeg kunne bare høre, at der var en, og så jeg kigger over på dig. Krokrat, eller et eller andet hedder det. Pas på, Mark. Gå tilbage. Okay, der er minions sådan noget. Jeg kan ikke se, om der er minions sådan noget. Det tager jeg. Kom, du slik mig af sol. Undskyld. Det må jeg ikke reklamere med, siger min mor og far. Jeg har listefødder på lige nu. Jeg er en vis. Det er bare irriterende, men en vis i starten. Kom nu, hjælp mig. Nej, Maggie! Don't die for me, man! Oh my god, så laver han lige den der. Jeg glemmer mig derinde i går, så sådan jeg med statistik, jeg ramte begge. Jeg venter altså på dig, Mark. Det var derfor, de fandt mig, fordi jeg skød. Hvor lang tid er der tilbage? 20 sekunder, det kommer. Køb nu noget for helvede, det var 5.000. Køb nu noget. Tryk på sammen. Nej, stop da. Sådan er det godt køb for. Ned i bunden. Nu skal ned i bunden, Mark. Så skulle jeg ikke så lige gå ud af. Tag den der, tag den der. Den der, ind ud siden. Nej, ikke den der. Den der, ja. Prøv at kigge lige på den, hvad den giver. Nej, prøv at trykke lige på den der. Tryk lige på den. Jeg trykker lige der. Og kan du ikke se, hvad den giver? Oh my god. Kom, Mark. Du er ude. Okay. Jeg har ventet på dig. De er lige oppe på spansk, mand. Kraft ikke være helt klar. Er det okay lige for et kill? Ja. Thanks. Eller er det okay lige tager et kill? Der er sgu ikke engang nogen. Nej, jeg tog den ene, og ham den anden tog den anden. Du skal bare distrahere dem. Ja. Jeg håber ikke, der kommer nogen af de her minions til det, fordi så kan jeg gemme mig i busken, og så når du... Kommer kraftigt med en. Mark, jeg har brug for hjælp bag mig. Jeg lavede lige sådan en busk der. Jeg skal lige styrke min busk. Oh shit! Marky, gør mig stolt. Nej, ja. Nej. Du skal være stolt! Nej. I'm just kidding. Jeg trykker bare nej. Tryk nej, tryk nej. Det er jo sådan. Jeg kan kraft. Jeg vil fuck give op. Ja. Jeg synes, det går meget godt. Det var ham der nej, hvem er det? Han starter L eller andet. Nej, det er Fitch, der har. Han har også en lortekode, så det gør ikke noget. Vent på mig. Jeg synes, det går meget godt. Nå, bare løb. Så hurtigt ikke om. Ja, det er også kun fordi du har købt de der speeds. Så slik min fod til min hale. Stop trykken like mig. Er kattekallinerne stadigvæk derude? Ja, det tror jeg. Mor, hvad gør det? Der skal stop trykken like Mark, pas på, Mark! Oh shit. Løb tilbage. Så kommer jeg ned og hjælper. Nu! Så skal du nok vende om, Mark. Gør mig stolt, Mark! Jeg gør lige mit sidste attack. Ja, jeg nåede lige mit sidste attack. No! Jeg har 2 liv. Ja. Men du har heller ikke særlig mange liv. Stop trykken like mig. Jeg har død 10 gange til sidst, og jeg har 2. Jeg har 7 score. Stop. Det er morboy. Det er sgu for latterligt. Stop. Og morboy. Fuck, det er sjovt at spille det her. Det er blevet meget sjovt. Nej. Fuck. Sådan der. Kraften var for det ikke. Mark, lad være med at overhælde mig. Bliv på mit tempo. Mark! Har vi tempo? Okay. 11 assist, mand. Mark, jeg har hørt, at du godt kunne lide assist. Det skal du komme i stop i nu. Oj, det var godt nok vildt lavet. Mark, fætter! Yes! Assist! Det gør sådan ikke. Yes! Men det er fordi, vi dræbte hende.
han dræber mig. Jeg plejer at skrive sådan her. YouTube. Y2. Det er et U2, du har skrevet. Ja. Y, det betyder Y-O, det betyder you. Du skrev U. 2. Ja, fordi han skrev good job, så skrev jeg U2. U2. Jeg troede, det skulle være et Y2. Y2, så ville der bare stå ja, Y2. U2, det er forkortelsen på U2. Mark, bliv tilbage, jeg kommer. Bliv tilbage, jeg bare bliver derinde. Bare fordi, så kan vi tage dem sammen. Du overlever ikke det der. Det er bare fordi, jeg er lidt langsom. Ja. Hvorfor køber du ikke bare skoen? Kom nu. Ja, det er fordi, jeg ikke har penge nok. Jeg synes, det er små skridt. Hold så kæft. Du hører sgu da ikke til små skridt, mand. Så langt som jeg skulle du heller ikke. Hun vil blive inde i det, mand. Hey. Det var ikke Mark! Jeg troede fucking, du var heroppe. Det der, det overlever vi ikke. Jeg synes, det var lige Køber jeg kraften med nogle sko. Jeg har købt nogle sko nu. Utroligt, hvorfor jeg ikke står heroppe, men det er hvor de andres mænd, der Du har står. en de fleste sidst på vores hold. Det kan vi ikke se, det kan de andre se. Eller flest assist. Det har du. Og den der har flest kills, det har ja. Den der har flest stats, det har du. Jo. Du må bare gerne være først i alt. Kan du ikke se, at jeg har fået nye sko? Nej. Eller jeg løber ikke særlig hurtigt, men jeg har i hvert fald fået nye sko. De er bare ikke så gode, de er lavet ud gummi, så det gør ikke sådan her. Kraften prøv at bruge min egen attacks nu. Tak, Mark, så lavede du dem lige oven på mig, mand. Skal kraften lige have mere liv, mand. Skal vi tage dem? Siger bare til mig, når vi skal tage dem. Så kan vi godt tage dem. Fuck, hjælp! Fuck! Nej, løb tilbage, løb tilbage! Løb tilbage, for helvede! Jeg vidste, hun ville lave den der, og så fik du lige mig med oven i den. Løb tilbage, løb tilbage! Så stillede jeg mig ind foran dig. Jeg lavede attack. Det skal du ikke gøre, for helvede. Jeg gjorde det. Du skal kraftedeme med skidesmænd. Mit navn er Gunnar, men her er kaldt på Snowfrost. Er det ikke? Godt fordi jeg eater dem. Hvad? Ja. Alle. Jo. Godt pas. Hvordan kan det være, at de altid venter på, når jeg kommer? Jamen, jeg var derhenne, og så kommer hende der med poolen, så jeg bare venter på mig. Jeg svigter hun mig kraftigt med næsten. Ej, for helvede, det må hun kraftigt ikke. Okay. Hvor er du hen? Og det kan godt være, at vi lige skal gå ind på midten, vil jeg mene. Vent på mig! Jeg går skråt over nu. Så nu mødes vi, Mark. Vi mødes! Nå, nu kommer hun. Nej, bag dig! Wow. Hvis du ikke har lagt mærke til det, så var der faktisk 2 eller 3 deroppe. Tror du lige nej, det er ude siden? Det er ham der igen nu. Er det ikke? Mundo. Nej, det er ikke Mundo. Er vi ikke til den? Hvad fanden var mine af? Jeg tror, du godt den. Den er ikke i går. Det er din. Så er den også. Okay, fedt. Nå, her ligger den sgu da.
Fordi det lå helt bag computeren. Det kender jeg jo godt, kan jeg huske. Mark, vent på mig. Jeg laver sådan noget tags over dem, så de ikke kan gemme sig. I sådan en hel time. Ej, det kan. Det er ikke en hel time. Jeg fik mange, mand. Er du klar? Oh shit! Mark! Hvad? Kan du se den der over os nu? Den der. Døde du lige der? Nej. Nej, fordi det var kraftigt med nogle hot attacks, du lige lavede der. Vi venter lige. Vi sidder alle sammen lige på begge. Krafthelvede, Ivan. Krafthelvede! Assist! Sådan, man. Det er for mit bedste, der. Mark, det er altså dig, der har skaffet alle vores kills. Det er det rent Jeg har faktisk. skadet dem. Og så kommer I bare hen og napper min kills. Men jeg får assist. Ja, jeg dør. Jeg dør, hvis han der ikke går bagud. Gå nu bagud og hjælp mig for helvede. Altså i stedet for at... prøv at se ham den ind. Han gik forrest. Så må man... jeg hjælper ikke her. Ja, det siger jeg da ikke. Altså, Vi hjælper hinanden. Jeg synes også, du skulle tage at gøre, Mark. hvad? Den der var styret af chefen. Jeg vil ikke sige, at det var den, der styrer, men jeg vil lade sige, at du er udmærket. Lol, jeg har en 10-10-score. Mark, du kan det shit, mand. Nu er der lige en, der blev spist af en haj. Der var lige en, der blev spist af en haj, så kom ham den lige og skød en bue lige i ansigtet på ham, og så blev han spist. Jo, jeg tror fandme, det må gøre nas. Det er sådan en bedte bue lige op i facet. Det er sådan en bedre bue op i bjælsen, hvor jeg har 14 assist, man. Det er fedt. 14? Jeg har kun 3. Men jeg har så også 10 kills. Jeg så også død til ikke flere, men... Jeg skulle ikke dø 14 gange. Jeg skulle da dø 10 gange. Jeg skulle ikke dø 14 gange. Rasmus, jeg skulle ikke dø 14 gange. Jeg skulle dø 20 gange. Så Mark, nu kan de ikke nakke os ind for den her ring her. Jeg lægger sådan en der over det hele, hvis de nu kommer. Okay, shit. Oh my god, jeg brugte lige den der, nej! Nej! Har du stadigvæk en? Hej Mark! Okay, vi nåede lige alle sammen at komme ud af den. Jeg tror ham der, han er bøse eller sådan noget. Jeg tror han var en dansk klam bøse. Kom on guys, ja! Yeah! Fuck yeah, Mark, du fik assist igen. Oh my god. Der er de klamme assist, Mark. Der findes bare ikke noget der. Kræftet, men du fik jeg fandme op. Kæft, man! Nej, det gør jeg ikke. Mudo! Mark, han er ikke død. Wow! Mark, bliv heroppe. Ja, hvor meget er det, synes jeg bare ikke, at matten vokser? Han skal nok vokse. Den giver et tegn til, at der er en ved siden af os. Men så må det jo være ham der. Fuck, vi håner lige nu. Det her, det kaldes at tage chance. Fuck, de er oppe i vores base! Er det det? Go back, go back, go back, go back! De er helt oppe ved vores maskiner nu. Go. Oh my god, man. Ej, for helvede! Nu er jeg alene oppe ved basen. Ja. Okay, jeg kan godt tage hende. Ja, jeg kunne faktisk stå 30 sekunder. Rasmus, du bliver hende ud. Man, fucking. Ja, vi skal bare have dem ud nu. Mundo. No. Mundo. Jeg venter på dig. Jeg kommer ud af 15 sekunder. Jeg venter kun på, at du kommer ud, fordi jeg vil gerne have dig backup. Så nu har jeg købt noget til 45 attack. Attack 5% til den. Nå, hvor skal du hen? Skal jeg noget? Mundo Destraco! Nej! Nej! Fuck, jeg glemte lige, at jeg havde 3 liv tilbage. Jeg var gået herned med 3 liv. Jeg er assist igen, mand. Ding! Jeg fik også assist, mand. Oh my god, det går godt for os her, mand.
Jeg har egentlig fundet ud af, hvor godt det faktisk går for os. Jeg synes, det er mænd, vi har købt. Jeg synes, jeg faktisk klarer det meget godt. Ja, det har vi faktisk. De er virkelig gode, mænd, vi har fået. Fuck, man, så kan jeg altid herop. Ja, jeg forstår det. Nu dør der en. Sådan der. Jeg bliver spist af en haj. Nu fik jeg assist igen. Nu slår du fucking af med det assist der. Mange har du lige. 17. Altså, død med kølle, mand. Mark, vent på mig. Jeg har bare fået næsten ikke nogle kills. Hvor mange kills har du egentlig fået? 2. Push. Altså, hold da kæft. Hallo, hvor dumt er de der mennesker, hvis de går attack på mig? Ja, så er de en høne nummer 2. En høne, den tænker... Hvis de går mod dig, så er de bare døde. Ja, de er ikke ligesom høner. De tænker kun på at slås. Og på at spise. På at slås og vågne op igen, ja. Jeg elsker hende her. Hvem har valgt hende fra starten med? Har du lige set, hvor mange kills jeg har fået? Har du set, hvor mange assist jeg har fået? Hold nu kæft! Jeg gider ikke høre mig flere på det her assist der. Så, nu er jeg usynlig. Nej, så slår jeg en, og så bliver jeg ikke usynlig længere. Vi har brug for lidt assistance. Midt. Hjælp mig, Gi! Hold nu, jeg kommer. Dammit, jeg kan prøve. Shit, man. Maggie, du vil ikke lige skræmme væk. Thanks for... nu kommer der et nyt hold. Det er ligesom, de trækker flere og flere hold op. Ja, men jeg føler bare gerne dræbt dem. Shit, de oplever smidt. Assist. Mig for helvede. Assist. Du ved godt, bare lige så for en orientering, de er oppe på vores base. Ja, det er små lortemændene. Ja. Jeg kommer ud om 20 sekunder. Eller sådan 15 sekunder. 15, ja. Nu 15. What? Der er en af mændene. Fritz snakker nu. Oh my god, så... Fuck, hvor han dum, så bliver han taget af sin egen hej. Fuck, hvor lang tid før jeg kom ud. Ja, jeg har ventet 50. Hold da kæft, mand. Og du siger, det er lidt lang tid. Jeg tror ikke så, jeg fik det skridt. Mark, hjælp mig. Jeg bliver nødt til at bruge alle mine attacks nu. På grund af de minions der, de slår den i stykker lige om lidt. Jeg prøver nok, men det er mig, der styrer alle minionsene. Se her, Mark. Jeg styrer alle minionsene. Jeg er den fucking eneste, der styrer alle minionsene. Prøv lige se! Hvordan skal jeg få nok alle de minions? Så 5, 4, 3, kom nu! Kom nu ud, og så hjælper jeg. Vi må lige have lukket dem her væk. Kom så, Maki. Kom så, Maki, man. Kom så. Kom så, bold hendes mor i røven. Det er dejligt, Maki. Godt. Do that, Benjamin. Jeg har lige holdt alt det der ved fucking skæftigt, jeg har. Er du syg? Mark, jeg var den eneste, der var ude. Og jeg har lige holdt hele vores base i gang. Det var godt nok en slider på penisen, du. Den klarer jeg ikke engang mere, så nu kommer der en. Nu rammer den en. Den ramte den! I hendes egen attack! Så, nu dør hun. Er du klar? Ej, hvor er han dum! Nu døde han lige af hegn. Oh my god, hvor han dum. Lidt mongolders har man jo lov til at være, men ikke så meget. Prøv at kigge på lidt liv vores base har, og det har jeg lige fået dem til. Ikke at have, mand. Nå, det er dig, der skal smide lige på den. Hold nu kæft. Det er det sgu da ikke. Hvor fat vokser ham her ikke, mand? Det kan være, du kan have med, sådan 20 kills eller sådan noget. Hvor fuck er der natsværm herinde? Hvad er det der? Nej, du passer lige ind i væggen. Har du først lagt mærke til det nu? Har du flået rundt i lang tid? Ja. Fuck, mine slår hurtigt. Det er fedt. Definitivt fedt. Magi! Jeg fik den begge!
spiller ikke opdage. Jeg fik 20 assist.